Jeg er klar. Nu kommer den. Dette års helt store actionsatsning. En dreng. En reform. Og et år til at blive klog. Jeg hedder Preben. Før i tiden kunne Preben godt lide at gå i skole, men den nye reform gør ham træt. Preben. Ja, du skal ikke sove i mine timer. Gå lige ud og løbe en tur rundt om skolen. Så er du klar til resten af aftenen. Ja, det ved du godt, du ikke må, Preben. Tidligere kunne Preben godt lide at spille fodbold med sin gode ven Tobias, men nu får han sen fri og har ikke tid. Preben kan ikke koncentrere sig i timerne. Han er begyndt at drømme sig tilbage til fodboldbanen. Preben mener ikke, han lærer nok i skolen, fordi læreren ikke får nok forberedelsestid. Så han går i lektiecaféen for at få hjælp til lektierne. Nå, drengen, skal I bruge hjælp til lektierne? Ja, altså hvis man skal have sådan en cylinder, der er 37 høj og 12 i diameteren, hvordan finder man så radiusen? Jo, du gør det, at du tager det halve af diameteren, så har du radiusen. Så hvad er radiusen? 6. Ja, det er faktisk rigtigt. Men hvornår var det Australiens undergang, var? Så vidt jeg ved, er det ikke sket endnu. Nå, hvad er det for en lortebog? Hvad hvis man skal finde, ligesom rumfanget af cylinderen der? Ja, det ved jeg ikke helt, for jeg er ikke uddannet lærer. Nogle elever tog reformen helt for givet. De blev dovne og dumme, mens andre tog reformen med stil og fik 12. I biograferne denne 1. august. Se den, før du selv oplever det.